Jeg skal lige have bukser på, bare så I ved det. Men husk at like alle mine film ude på YouTube. Jeg vil blive meget glad, hvis I liker alle mine film ude på YouTube, når I får tid til det. Og det er bare så I ved det, så nu ved I det. Og så bliver det genstillet brudt. Og man kan sige, at det er det, vi skal ramme. Det er flot rosa, og det kan jeg godt lide. Og lige nu, der kan vi se, at vi er altså kun på 33 grader, så der er lige nu endnu. Der er lige nu endnu. Den er på 180 på varmeluft her, man kan også sætte den på 200 grader, så der er godt nat på ovnen, og vi skal nok nå det. Dejligt, og det er altså også begyndt at dufte allerede. Så kommer løgne. Ja, det skal vi. Og du har allerede snittet en del løg. Der har rigtig, rigtig mange løg her, og der skal mange til, åbner. Ja. Og hvis man nu kan få lidt udluftning eller et eller andet, man kan få sådan nogle løgbriller her, så Så vi har simpelthen 100 gram smør til 4 løg. Ja. Ja. Så lad lige det sidste lægge her, fordi de er lidt store i det. Og ja. De står, ja, kommer lige lidt op på, og så står lige 20 minutter tid, indtil vi kan godt møre, og så blænder jeg. Og så blænder du. Og så skal der sådan en lille smule, det kommer noget æggesalat, eller kan I, fordi at... Lad jeg da lyde, og dødselækkert, og det dufter, kan jeg sige, og opskrifterne, de ligger jo altså som sædvanligt inde på TikTok. Så man kan også spørge, det her, det ligner to helt almindelige biler med der, ikke? Nej, man kan sige, det er...